Den ø, Vesterø, hvor Per og Ella bor, og hvor deres fætter fra København, Harry, nu skal tilbringe sin sommerferie, den har vi endnu ikke set noget til. Den ligger ude i det solglitrende, morgenlige hav, ved sine fjelle og høje kyster, sine fossende elve og ensomme bjergsøer. Den ligger og venter. Den rutebåd, der anløber Vesterøen, blev forsinket, og de tre børn måtte overnatte i hovedstaden Torshavn hos deres gamle slægtning, Abbaditte. Nu er det atter morgen. Motorbåden er i orden igen og på vej bort fra bryggen med Per, Ella og Harry ombord. Harry er meget spændt på at se det sted, han har hørt så meget om, og hvor han nu skal tilbringe sin sommerferie. Og Per glæder sig vældigt til at tage sin fætter med ud på bådture og fjeldture, og vise ham de høje fuglebjerge og andre ting, han aldrig før har set. Ella føler sig lidt til overs, og mon hun ikke også er lidt skinsyg på Per. Men nu stævner båden ud mod nye horisonter. Foran ligger en ny dag, som en ubetrådt sandstrand, endnu uden noget spor. Hvad vil dagen mon bringe? Hun er nu sød, Abbaditte. Synes du ikke også? Jo, men du er hun enke eller gammel jomfru? Nej, Abbaditte er aldrig blevet gift. Og nu er det for sent. Hvad den er det der? Hvad er det der så morsomt? Det er tøv. Hej, se. Ruinen i Kærtebød. Ruinen af hvad? Bare sådan en ruin. Det er en ruin af en domkirke, der aldrig blev bygget færdig. Den er helt gammel. Mange hundrede år. Se, det er hest, og det er korstog. Og det er så vores ø. Jamen, den er jo helt stor. Ja, meget stor. Det er den næststørste af dem alle sammen. Tredje største. Det var en ordentlig svend, den der. Hvad var det, du kaldte den, Per? Troldkone Fingol. Troldkone Fingol. Troldkone betyder heks, altså heksens fingre. Hvis det er hendes fingre, så må hun jo have været lige så stor som hele jeres ø. Ja, hun var meget stor. Ja, hun var næsten lige så stor og grim som alle. Prøv at se, der ligger en bygd. Er det den, jeres? Nej, det er kun mit bord. Der skal vi i land, og så skal vi køre over land til vores bygd. Ja, over land, for vores biler kan nemlig ikke køre på vandet. Masser af fugle. Der skal vi ud en dag. Og skyde fugle? Man ikke skyde med fly. Så fanger man fuglen i en nat, og så chipper man den. Hvad gør man? Chipper den til. Chip! Så der kan man chippe flere hundrede om dagen. Helt op mellem takkerne på den ø der. Og jeg har sagt det. Det er jeg ofte været. Velkommen.
Heidi kan jo ret se knæge. Nu må du endelig spise, Heidi. Tak. Og det er jo tos af kødløst, hvor er det? Jeg forstår færøsk. Heidi tos af kødløst. Ej, tindur. Ujan, der måtte så være det. Papa du en tos af, hvad sagt hans færøsk, vidt det, ja? Ja, han lærer mig at læse færøsk, når han er hjemme på ferie. Ja, men du måste også lære at tos af til fædrene om al. Men til at lære, du kjøtt mere, du værst her. Far siger, at du hurtigt kan lære at tale, mens du er her. Ja, men så må det sammenlige æsne tås af først via, ne? Ja, det går nok. Det går nok, skal se. Jo, Harry, du sagt mig så væsalger ut. Nu måste du äta en ägg så du blir stor og stærkere, ne? Hvad er der der bagved? Ikke noget. Kun fjælde og så fuglebjørn. Og så er der Norby. Der var ikke engang en by. Er den der ikke mere? Nej, folkene flygtede fra den. Hvorfor flygtede de? Fordi de var så ensomme. Det var ingen jord. Det var nedsatte folk. Nye. Nybyggere? Ja. Og de var grueligt fattige. De havde ingen jord og ingen for. Jamen, de kunne da vel klare sig med fiskeri? Nej, for brændingen deroppe var så stor. Deres båd blev knust i brændingen. Men du... En gang, for længe, længe siden, der strandede deres skib deroppe. Det er meget stort skib. Det ligger der nu. Men det blev gravet ud med en ur. En ur? Ja, en vældig stendynge, for hele fjellet størtede over det og begravede det. Og folkene, der bor der, nåede lidt længe efter det. Men så kunne sysselmånd, og de var ulovlige. Fandt man aldrig noget? Jo. Den ene er, at den fandt noget. Men han beholdt det for sig selv. Han rejste bort med det. Til Amerika, tror jeg. Han blev gyselig. Du har, ikke? Ja. Det er så meget andet underligt ved Norge. Det er en ravnerede med unger. Så driver der så meget i landet deroppe. Mærkelige træer og rødder.
Og en gang frem var en ålboy deroppe. En ålboy, der kunne spille? Ja, når vinden blæste i den. Så får vi til Sisse Johansen, Chapman, så pappa kjenner så godt. Og her sætter vi så kuffersene, snakker en løde via. Så får vi ned en kont til røyen, til chokolade. Hætter her røy. Det er Rebecca. Kom, Harry. Hun ser dig ikke. Hun er blind. Kom så. Helt blind, Rebecca? Ja, helt blind. Har hun altid været det? Det ved jeg. Jo, det tror jeg nok. Hvorfor hun så ikke kom på et blindinstitut? Jeg ved ikke. Jeg tror ikke, hendes mor vil. Det er hendes eneste barn. Ja, det er bare, jeg kan løbe den her, så færdig, vet du. Jo, Johan, stå først, vi tager med drønken og henter og sover, hva? Ja. Vi nager deg. Johan, kjem til. Ja, vi skulle henta vi. Du rett. Skal jeg lære dig at lære om dig? Du gør således. Du gør sådan her. Holder den her. Og så når der kommer en lunde, så må du være meget hurtig. Du gør sådan her. Tror du, du klarer det? Jeg kan da prøve. Ja. Det måste vara öliga kjöt du måste vara.
Kom og cykle ned og så lægge. Ja. Jeg må stå indtjener. Nej, jeg skal bare tage bort. Jeg sætter bare ned i fælde. Der er løg, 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 det er bare godt, Torsten. Det er godt for helvede, skal jeg sige. Det var skovt, Torge. Ja, det var tørligt. Jeg så det bare fint i vejret. Godt fint i vejret. Bor her nogen? Nej, kun Rebecca og mig. Det er vores sommerhus. Vi steger kartofler på den der. Kan du lige stegte kartofler? Nå. Se her. Er den ikke fin? Den har jeg engang fået fra min far i fødselsdagsgave, da jeg blev 12 år. Og nu har jeg givet Rebecca den. Den kan godt spinde nu, men kun med helt tynde tråde. Se, det er også Rebeccas.
Synes du ikke også, hun er sød, Harry? Jo. Giver du ikke hende et kys? Vil du? Så bliver han så glad. Mig? Er du rigtig klog? Nej, jeg mente bare. Hun bliver så glad, når man er venlig med hende. Vil du ikke? Vil jeg hvad for noget? Det, jeg sagde før. Du er godt tosset. Jo. Hun holder så meget af dig. Ikke sandt, Rebecca? Ja. Er du så godt, vi har det, ikke? Vil du heller ikke kysse mig? Det får du heller ikke lov til. Nej, det undrer mig ikke. Jo, du må gerne. Men først Rebecca. Det er min lillebror Per. Godt kvæl, dårlig måske du er. Leger du også med dukker, Harry? Det er så værd at gå. Kom så. Som du vil. Hvad er du nu kaster på? Han er en trådte af Per. Han er vaksen ur ødnes, kan sige der. Er Peter her? Det var rett, den gamle. Nu er du færdig at hos af høres, rettelig, ja? Jeg tror, du var sammen med Per. Det var jeg også, men... Du hækker. Etta her skal se at etter hun sjal Birta, kona må ta i hommer ung, vet du. Ja du, så grim var jeg den gang. Det kan du nok se. Har farbror selv lavet det hoved? Ja, er det ikke flot? Jo, Hetta her skal se der, hette gott kram. Hetta er reka vi i norra nu Norvig. Har du aldrig hørt tale om Norvig? Jo, Per fortalte mig om det. Der lå engang en hel bygd, ikke? En hel bygd, ja. Men det var ikke noget sted for mennesker at bo. Der strandede engang et stort skib deroppe. Ja. En Ostindiefarer, ja. Men den blev helt knust af brændingen. Nej, jeg går. Skibet ligger herinde, men det ligger tift under den her ur. Ja, det sagde Per. Det ligger under et fjeldskred. Det må være et underligt sted. Som du hever dolka det, Per. Nekom med den herre ser, ser hampeligare ut, ha? Du har? Ja. Jeg vil en havnerød. Hører du? Ja. Hvad om vi nu fangede os en ravneunge? Jo, men er der sådan noget særligt ved dem? Ja, og de kan lære at tale. Ottene havde engang en ravn, der kunne tale. Det var meget gammel. Næsten 30 år. Han havde arbejdet den efter sin far. Kan de virkelig blive så gamle? Åh, ja, de kan blive 100 år. Det var for os.
Men åbne skraven blev sikkert død. Den har slugt i nøgle. Du? Husker du de ravne, vi så i Torsam? De udstoppede. Hvad om vi nu fangede os sådan dernede? Jo, Kom, Harry. Hvorhen? Bare ned på sandet. Hvorfor det? Kom nu. Så hele øen. Vores ø, altså. Og her aller nordvist ligger det Nordvig. Nordvig, ja. Så høj er fjellene, og her er de tomme huse. Og her er elven og vandmøllen. Og herude er nogle fladeskær. Der er masser af kåber. Kåber? Hvad er det? Sælhunde. Her er nogle dybe huler under kysten. Der bor sælerne. Kan man komme ind i de huler? Ja. Man kun i båd. Det er så dybt, at det går helt ind under øen. Der bor så sælerne, ligesom i en underjordsby. Du, hvor lang tid siden er det, at folkene flygtede fra Nordvig? Åh, det er ikke så længe siden. Min far husker det godt. Han var dreng dengang. Og Rebecca, han den blinde. Hans bedstefar var en af dem, der flygtede. Og ser du, her så ravner jeg. Der er jeg ved to gange. En gang som med 8. og en gang helt alene. Der var der unger i røden. Vi har kun kommet til, for man skal være to. Og så skal man have lignende med, så skal man fires ned. Ja, det er frygteligt spændende, hvad? Men det må da være farligt. Tør du ikke med? Jo, jeg tør vel nok. Men hvad tror du, din far vil sige? Han får intet at vide om det her. Tør du så ikke? Jeg vil så frygtelig gerne se Nordvig. Ja, ikke sant? Men du, tager det ikke lang tid at komme derop? Nej. Kun 4-5 timer i det hele. Men du må helst være søndag. Hvorfor søndag? Så sover alle længe. Ingen må vide noget om, at vi går. Så vil det bare med. Bliver det ikke spændende?